Det her er Zoo Tycoon 2 i Roblox. Velkommen til, jeg håber, jeg er stadig med til at sidde min og min. Den er ret, ret god. Lige nu tjener vi. Hvor mange tjener vi i minutter lige nu? 0. Det er fordi, vi ikke har noget som helst endnu, men det her sted her med de flotte træer skal blive til vores zoo. Og så vidt jeg forstået, så kan man lave babyer og alt muligt stof, og man kan få... Der er en helikopter! Det kommer vi også til at skrive, ikke også? Men lige nu, der vil vi bare gerne bygge, fordi måden du tjener penge på i de her tycoons, er ved at bygge Double Money Game Pass! Don't need that, man! Har vi fået nogle dyr nu? Okay, vi skal have en hestestatue. Velkommen til min zoologisk have. Her er der en statue af en hest. Jeg siger ikke, at jeg lige har købt Double Money Game Pass. Jeg har lige købt Double Money Game Pass, ikke? Så får vi double monies. Og det betyder, at vi kan få dobbelt så mange dyr. Og vi kan nu få vores første enclosure. Hvad for dyr kan vi få? Vi skal også have en port til. En terræn skal vi også have. Hvad med dyr? Skal vi ikke have dyr? Et dyrehus. Og tre. Okay. Hvad for et dyr tror I skal bo herinde? Hvad for et dyr tror I skal bo derinde? Okay, det står lige der. Det er en kanin. Okay, der er en... En kanin, der kommer med en helikopter, simpelthen. Er det sådan en VIP-kanin, eller hvad? Og så kommer folk bare fra nær fjern for at se kaninen. Jeg troede, I kom for at se giraffen. Hvad er du sur over? Helt seriøst, hvad er du sur over? Det er en kanin. Hvad havde du regnet med? Vi er kommet for at se kaninen, og det der, det er bare ikke den kanin, vi havde håbet på, det ville være. Hvad havde du regnet med, den kanin, mand? Okay, vi dræbte kaninen. Nej, det gjorde vi ikke. Den fik bare gulerod. Okay, men det kan godt være, at den ikke skal have en kasse i hovedet, næste gang vi fodrer den. Hvem har sagt, du skal køre rundt og gøre rent her? Jeg har ikke hyret nogen. Hvorfor holder du bare der? Du tager billeder af kaninen. Jeg håber, vi får nogle federe dyr, men det er simpelthen bare billeder af kaninen. Okay, så vi kan teleportere hen til dyrene. Ah, så kan man se her, om de har det godt. Og hvis ikke de har det godt, så kan man teleportere til... Den er allerede 5 år! Hvor hurtigt går det lige der? Kom, kan vi give den mere med? Nej, kan vi ikke. Gå nu væk! Fine. For vores næste dyr, kunne vi godt tænke os noget lidt sejere end en kanin. Vi skal have en bænk, så folk kan sidde på. Jeg tænker sådan en løve, en tiger, måske en løve-tiger-hybrid, en lier eller en tøve. Mudbath. Åh nej, kommer til at være en grisen. Der kommer til at være en grisen! Indtil videre har det været nede i en zoologisk have. Næste, vi skal have, er selvfølgelig nogle toilets. Ikke også? Er det dine toiletter, der er en zoologisk have? Hvis du... Der er 1000 mennesker i en zoologisk... Og det er der ikke endnu. Det kommer til at være, ikke også? Kommer det ind, og så er det de her toiletter, der er. Så skal jeg ikke på toilet alligevel, det er helt sikkert. Okay. Hvad for dyr kommer til at være? Kommer der til at være nogle federe dyr snart? En ko! Hvad er det sådan en bondegårds zoologisk have, det her? Det er sådan en bondegårds ting. Så kan man købe ting fra bondegården her. Kan man også købe flæskesteg? Jeg kunne godt spise flæskesteg lige nu, der var bare sige. En whale. Balloon stand, let's go. En gos! Vi har købt en gos! Den kan flyve selv, der behøver ikke komme med helikopter! Den kan flyve selv, mand! Skide mig med. Hvad sagde den? Skide Jørgen. Et nice lille sted, hvor folk kan sidde og nyde deres medbragte madpakke. Det må de ikke. Ah nej, de skal købe en sandwich her, det koster dyrt. Hvad er det for en zoologisk have? Kom og se grøntsager. Jeg kan sgu se grøntsager i Føtex, mand. Så det er åbenbart en bondegårdssuge, det her. Yep. Der kommer til at være heste. Åh ja! Vi kan ride på dyrene! Det er det, der manglede i zoologisk have, at man kan ride på dyrene. Jo, så kan du ride på en ged og sådan noget. Og vi kan købe samtidig! Perfekt, mand. Så har vi købt en racerbane herude til hesten. En verdens mindste racerbane der. Vi skal også have en sten herude, den kan falde og brække benene på, åbenbart. Mythical horse. 175 for en mytisk hest. Jeg kører, så du ikke behøver at købe den, ikke også? What the crap? Den giver stød. Det er sådan en lille baby en. En babykanin er blevet født. Hvorfor har du født? Der var kun én kanin før. Hvordan kan den få en baby? Det er en dreng. Den er 26 år gammel og har født en babykanin, som er lige så stor som den selv. Det er mærkeligt. Hotdogsdagen her i jo, mand. Jeg skider med, mand. Nå, det kan man ikke. Hashtag hotdog i kommentaren lige nu. Det vil gøre mig sulten. Lidt lækker sulten. Jeg burde spise en hotdog. Hvad? Og så når den her video kommer ud, så går jeg på Instagram og lægger et billede op af mig, der spiser en hotdog. Det har jeg glemt alt om til den tid, men det kan du minde mig om ved lige at skrive hashtag hotdog nede i kommentaren lige nu, fordi så ser jeg det, når videoen kommer ud, og så er jeg sådan, åh nej, jeg er nødt til at gå ud og købe en hotdog. Og det er jo ikke det værste, vel? Det er jo ikke det værste! Øj! Jeg skal lige bare få den der kasse lige i bøtten. Et staffhouse. Ah, så kan vi fyre folk her. Tourguide og en til at gøre rent. Hvor mange penge tjener vi nu? Hvem der spiller musik? Hvornår har jeg købt den der? Jeg var lige ved at køre mig over. En babygris er blevet født! Du er 25 år gammel! Hvordan kan du være 25 år gammel? Du er 1 år gammel. Det er fint nok. Det må heller give dem noget mad. Husk at fodre babyerne. Nej, det kan jeg ikke. Har du tænkt dig at gøre noget det her år? Jeg så, du så det! Og så sagde du bare, nope, det skal jeg ikke, det der. Bassmand, kom. Hvor blev det af? Hvis der er noget, jeg er, så er det din chef, ikke også? Du har headset på alt muligt. Du så det, og så går du bare den anden vej. Hey, der er nogen, der har kastet op herovre. Hallo? Okay, nu formerer de der kaniner bare så helt sindssygt, eller? Nu er der 3 kaniner.
Okay, det bliver rimelig træt og rimelig hurtigt, hvis de bare bliver ved med at føde babyer til højre og venstre, dem der. Er det meningen, de bare skal have lov til bare at lave babyer konstance? Kunne man ikke sige, der er lige en begrænsning på, hvor mange babyer, de lige kan lave? Og hvad for dyr skal der så være herinde, hva'? Cykel cubes! Hest! Vi har hest! Vi havde en hest! Der er en hest på en hest derinde! Der bor en enhjørning i alt muligt fedt derinde! Det er så mærkeligt der. Det er så mærkeligt der. Nu har vi købt skov, så kommer der til at være skovdyr herinde, eller hvad? Okay, nu får vi lidt vildere dyr herinde, ikke også? Hvad for nogle vilde dyr bor i skoven? En panda, for eksempel. Panda kunne være et vildt dyr. En giftslange kunne også være fedt dyr. En hjort! Den... Alright, let's go. Den her. Den bliver sindssyk, ikke også? Der er knogler herinde. Der kommer til at være et eller andet... En bjørn. Der kommer til at være en bjørn her, ikke også? En ulv! Vi kan en mytisk ulv. Bider du sådan rigtigt? Det gør du ikke, vel? Jeg ved ikke, det er lidt dumt af mig at bruge alle de her Robux på det her, men jeg tænker, hvis jeg gør det, så behøver du ikke gøre det, vel? Det er ligesom med kanalen her. Så gør jeg det, så kan vi altså se, hvordan den ser ud, og så behøver du ikke gøre det. Jeg ved ikke engang, hvad den giver. Den giver sikkert nogle ekstra penge. Det er bare en hvid ulv! Okay, der kommer sne af den, men stadig. Gå nu væk, dumme gås! Bjørnestatue. Jamen, jeg troede, vi skulle have en bjørn hernede. Det fik vi ikke, mand. En baby mythical horse er blevet født. Og vi breeder. Og Robux-dyrene får også babyer. Det er da meget cool. Okay, lad os lige få nogle flere toiletter her. De kunne godt bruge nogle toiletter, ikke også? Og en gedestatue. Ja, hvorfor ikke? Forest trees in the forest. Det er fuldstændig ligesom at spille Rollercoaster Tycoon der. Bare med zoologisk have. Bare med zoologisk have. Et bur. Nu kommer der til at være noget fedt her, ikke også? Et bur. Men hvad for et dyr kommer der så til at være inde i buret her? Papegøje? Ikke noget dyr. Altså, det er ikke noget dyr derinde. Hvad laver vi så overhovedet her? Velkommen til skovens dyr. Vi har en hjort, og vi har en ulv. Der har I flere dyr, man kan se? Nej, det er de dyr, vi har. Herover der kan du se en gris. Du kan også se nede i Føtex. Ja, den ligger i køledisken. Vi skal have nogle federe dyr, det der, prøv at sige, ikke også? Her der kommer til at være en krokodille, eller der er en sygt. En bæver! Det er bare det modsatte af en krokodille. Goddammit. Jeg mærker, at det her bliver et fedt dyr. Ikke også? Der er ikke så meget sikkerhed omkring det, men det, jeg ved ikke helt, hvad der kommer. Ja, ja, det er bjørnen. Nu kommer bjørnen. Sådan der. Der må vi hellere komme ud, inden bjørnen slipper fri. Nej, det er et vildsvin! Oh, God. Det er et vildsvin! Det er ikke det samme. Okay, det er endelig lykkedes at få et fedt dyr. Vi har fået en bjørn nu, og den har fået vandmeloner til frokost. Jeg har lyst til at give den her hest. Det vil sikkert hellere have den her hest her. Men det er vores første fede dyr. Den har også fået honning. Okay, det giver det. Men det er ikke det eneste, vi har fået herinde i træland her. Vi har fået... Der er en ørn herovre. Det er lidt mærkeligt. Ja, den kan flyve alt muligt, så hvorfor skulle den ikke flyve væk? Det forstår jeg ikke. Men vi har også fået denne her. Den er mega fed. Kan vi... Okay, hesten døde. Jeg skal også med. Yep. Ah! Hest, er vi okay? Jeg kommer og redder dig, mand. Sådan der. Ah, okay, den skal vi ikke op igen. Vi skal bygge næste sted. Vi skal bygge Pathway. Vi er færdige med skovområdet nu. Næste er junglen. Og i junglen, der bor... Hvad bor der i junglen? Løver og katte. Okay, fedt. Okay, det første dyr, vi får i junglen er... Hvad? Et musical keyboard. En chimpanse. Ah, chimpanse, genialt. Genialt med en chimpanse, mand. Ah, okay, vi dræbte den. Den er okay. Det er bare bananer. Okay, der er rimelig meget sikkerhed omkring det her. Så her forestiller man, der kommer værd til at være et eller andet fedt, ikke også? Der skal noget vand i. Det er krokodillen, der kommer her, ikke? Det er krokodillen. Nej, okay, så flytter vi det. Krokodillen kommer, så flytter man taget med. Åh, ja, her er der noget hvad? En fontæne. Og en løvestatue. Det er bedre end det der bondegård derinde, ikke også? Så har vi løverne. Okay, der kommer til at være et eller andet fedt, jeg kan se. Der er to løver og et springvand, og vi kan bygge et tempel. Hvad kommer der til at være i templet? Der kommer til at være et eller andet sindssygt henne, gør det ikke? Vi bruger også alle vores penge, der kommer til at være et eller andet sindssygt. En strus! Hvad er det en strus? Har strusen fået et tempel? Det er strusen, der har fået et tempel. Det er det fedeste enclosure i hele... Goddammit, det fik strusen selvfølgelig. Okay, vi kører lige 2 gange babyer, så vi får dobbelt op på babyer. Og så kører vi også lige, så de bliver autofeedet, fordi... Det kan jeg simpelthen ikke bruge tid på. Autofeeder, we gonna take that, man. Jeg har lige været rundt og feed dem alle sammen, og det tog mega lang tid. Jeg synes ikke, vi fik noget af det, så kører vi lige en auto ind til det. Vi kommer altså til at blive nice, fordi det vælter ind med babyer. Er de ikke fjernet den der nu? Jeg fjerner jeg den, og så gider jeg ikke høre mere om det. Og så kaninerne. Der er de også bare blevet kæmpestore. Baby goose spawn, hvor mange gæs har vi nu? Vi har en hel gæsseflok. Gorillaen er landet. Nice. Hey, bassemand. Her, tag noget. Hvad spiser gorillaen? Den første bananer. Okay, lidt ensformig kost, men det her, der er nogle bananer i hvert fald. Så føler lidt, vi snart har brug for, at der kommer en løve. Det må jeg bare sige. Der var et billede af en løve på skiltet herinde, og så får vi i stedet for en zebra. Og zebra, det er finere. Jeg har ikke noget problem med en zebra. Her, der er en zebra. Tag en papkasse. Vores første kanin er død. Revive. Det koster rumpus. Det graver den. Den blev 99 år gammel. Jesus Christ, mand. Okay, det her kommer til at være løven, ikke også? Det sidste bur på savan. Det er løven. Skal det være? Hvis ikke det er løven, så gider simpelthen ikke. Det er en elefant! Okay, elefant er også meget cool. Men jeg vil have løven. Er der seriøst ikke nogen løve?
Åh nej, nu begynder de alle sammen bare at dø til højre venstre. 100 år gamle dyr. Jeg tror ikke, vi er færdige med det område. Jeg tror stadig, vi kan nå at få en løve. Big Rocks. Det er løven, der kommer her. Det er en tiger. Bevares, tigerne er også meget sej. Jeg har også set, den er meget cool. Men jeg har... nu dør de bare alle sammen. Der mangler en Game Pass, så jeg bare kan auto-bury dem, fordi det der... Tuka, det kommer til at tage mega lang tid. Sikkerhed. Løven kommer her, ikke også? Like videoen, hvis du også tænker, at løven kommer her. Like videoen, hvis du synes, løven skulle komme her. You ready for this? Jeg kan mærke det, der står der løvesnak der. Det er løve. Dyrenes konge. Ah, yes. Hvor er den smanke? Det er en drengeløve. Hvor er den smanke henne? Du ligner bare en stor hund. Åh, Jørgen er død. Ej. Kan vi lige få F i chatten for Jørgen, mand? 99 år gamle Jørgen. Ej, vulkan, det skal vi også have. Til minden om Jørgen har vi bygget en vulkan. Et pariserhjul. Kan jeg ikke prøve det? Okay, vi kan godt prøve det. Jeg er klar. Den har en manke. Det er da mega stød. Der er ikke nogen manke. Det er sådan noget, man kunne finde på at lave i gangbeasts. Okay, det er sådan. Der er en hel exhibit her, som du kun kan få med Robux. 250, så kan du få Bird Kingdom Expansion. Sådan, der var den. Og så skal man skal stadig købe tingene inde i, det er klart. Det er klart, man køber bare retten til at købe det. Det er fedt. En tukan skal vi have. En måge, åbenbart også. Vi har brugt rimelig mange penge på en måge og en tukan. Ja, det er jo bare fantastisk. Værsgo, spis. Jamen, alle robuxene værd. Jeg kunne godt have været dinoer, der er en eller anden fedt, mand. Safari. Løven burde da være herinde. Der kommer til at være nogle fede ting herinde, vi kan bygge, også? Jeg kan mærke det nu. Det kommer til at gå sådan her nu. En giraf. Okay, fint nok. Jeg kan godt lide giraffer. Åh, vores mythical horse er død. Den blev kun 99 år gammel. Ej, hvor ærgerligt. Ja, det her er en vaskeægte flodhest. Hej, flodhest. Vi er buddies, ikke også? Vi er venner. Kan man ride på dig? Ej, jeg skal lade være med at ride på dig. Det var en joke. man rider aldrig på en flodhest. Jeg kan også bruge tip fra Comkeens Gaming-kanal lige her til dig. Yes. Mit næsehorn er kommet. Vi bestilte et næsehorn på Amazon. Du har givet mig et væltet næsehorn. Hvordan der? Jeg skal da ikke have et væltet næsehorn. Du var sindssyg. Okay, så jeg føler, at vi næsten er færdige med Safariland her. Fordi det der ligner noget nyt. Jeg tror faktisk, det er det sidste bur i Safariland. Indtil videre har vi et næsehorn, en giraf og en flodhest. Men hvad kommer der til at være herinde? Hvad for dyr mangler vi? Okay, gæt dyret. En myreslur. Okay, fint nok. Myreslur. Her, tag nogle myre. Den får bare salat. Den skulle du have haft myre. Det er en myreslur. Den er myre, mand. Vi er nået til Spooky Park. What is a Spooky Park? Hvad kommer til at være her? Et spøgelseshus? Og hvad kommer der til at være for nogle dyr i et spøgelsesland? Håber man, det er pengene værd. Det er selvfølgelig en edderkop. Det er en stor edderkop. Det er klart. Okay, vi går lige ud. Jeg kan ikke lide edderkopper. Den sidder med giftig ud. Sindssyg. Den er cool. Edder med giftig, men den er cool. Det kan godt lide. Nice. Jeg er en grib, selvfølgelig. Det er også et spooky dyr. Den er død, men stadig, ikke også? 500 Robux fra akvariet. Vi gør det sådan, så I ikke behøver at gøre det. Husk det nu, ikke også? Vi gør det, så I ikke behøver at gøre det, for så kan I se det. Nu kører vi akvariet. Det er sjovt, det koster noget hernede. Det koster meget, meget lidt. Er der nogle fisk hernede, eller? Kan I få en fisk, måske? Jellyfish. Og en haj. Ja, vi skal have en haj og en blæksprut. Så skal der med noget. Og en killer whale. Jeg tror ikke, det er en undervandshelikopter, der. Det må bare sige. Lad os lige fodre alle de her dyr her. Der er en haj. Der er en blæksprut. Der er en jellyfish. Og der er... Hvad er det, de hedder? Befri villig. Spækhugger! Det er en spækhugger. Det er en spækhugger. Ja, fandt ud af det. Okay, vi er klar til det sidste bur i uhyggelig land. Når vi lige købte en blodig sådan en der. Vi mangler slanger. Det er nemlig rigtigt. Stor farlig skade skal lige ud. Jeg kan ikke lide slanger. Tag en slange i min skjole. Okay, så er vi nået til vinterland. Det er muligvis det sidste land, eller? De der mytiske heste, de dør bare til højre og venstre lige nu, mand. Dino-laboratorie. Den skal vi have. Vi skal da så meget have dinoer herinde. Der kommer så meget til at være dino herinde. En Velociraptor. Er den så lille i virkeligheden? Med på den baby, men stadig. Hvad for en dino kommer der til at være herinde? Triceratops, ikke også? Triceratops! Okay, du får også lidt lyst til at spille ark lige nu, gør du ikke? Når du ser dinoer. Bare en lille smule. Bit smule. Lad os tæmme en trike og sådan noget. Okay, lad os lige se, hvad vi får de to sidste her. En T-Rex. Ja, kan der sagtens være den. Og den har begge to. Okay, fint nok. Det er godt at være en T-Rex. Og et kort arm. Sig til, hvis det klør, så skal jeg nok hjælpe dig. Hvis vi havde rigtig dinosaurer, det ville folk komme og se. Det tror jeg. Det var bare at sige, det tror jeg, de ville komme og se, mand. Okay, meget spændt på, hvad vi får i vinterland her. Vi får en isbjørn. Ja, genial. Isbjørn, værsgo, er det græs til dig under sneen, tror jeg, men fint nok. Kniv og gaffel betyder, hvis ikke du fodrer den, så fodrer den sig selv. Og det bliver med dig, ikke også? Sådan der. Et drop tower.
Kan jeg prøve den? Hvorfor kan jeg ikke prøve den? Skal du prøve den her? Ja, du vader bare forbi den. Okay, Mythical Horse. Skal vi lige se. Hvor mange Mythical Horses har vi? Oh my god. Okay, det er nok fint nok, de dør lidt indimellem. Vi har bare mega mange, jo. Det er fint. Sig goddag til vores første pingvin. Første af mange pingvin, der kommer til at være, fordi vi har dobbelt baby på, så der kommer til at være tonsvis af pingviner her. Og den har lige fået nogle guldrødder, og den er bare så glad. Vi er klar til at købe. Hvad tror jeg? Tycoon Complete? Hvad snakker du om Tycoon Complete? Jeg mangler den der. Jeg har ikke engang købt pandaen nu. Det er ikke complete, hvis jeg køber pandaen, mand. Der er en panda der, så ved man. Den er da ikke færdig. Du skal ikke sige complete. Jeg mangler da også den der. Jeg mangler da også den der, mand. Jeg mangler alt muligt. Mangler sgu da også et eller andet helt hernede, mand. Så er mange zebra, der er nu. Gorillaerne er godt startet nok. De overtager snart den her zoologisk have. Se, vi mangler den her, mand. Så tror jeg, vi er færdige. Tycoon Complete. There we go. Kunne lige videoen, så smid den et like lige nedenunder. Og så ses vi i den næste video.